Selvfølgelig skal du have masser af græs, fordi dine køer kan producere masser af mælk, og du kan spare penge, som du ellers ville have brugt på foder. Græs med effektive fibre fremmer drogtykningen, og det forbedrer fordøjelsen og giver sundere køer, der producerer mere mælk. Det er vigtigt, at du fodrer dine køer med næringsrigt græs, for det får dem til at producere mælk med masser af fedt og protein. Du skal også have græs med et dybtgående rodnet, der kan hente næringsstoffer længere nede i jorden og derved sikre, at græsset udnytter gødningen og næringsstofferne i jorden maksimalt. Selvfølgelig skal du have græs, der virkelig tåler tørke, fordi du skal have resultater, selvom du ikke kan vande. Dit græs skal være hårdført, så du vil kunne høste år efter år, fordi det er udbyttet på lang sigt, der tæller. Men for at være helt ærlig, du foretrækker græs, der kombinerer effektive fibre med næringsværdi. Og nu kan du endelig få alt det. Den nye blødbladet strandsvingel fra Bardenbrück kombinerer effektive fibre og næringsværdi. Græs, der giver højere udbytte, er modstandsdygtigt over for tørke og giver sunde køer med høj mælkeydelse. Selvfølgelig skal du have Nutrifibre fra Bardenbrück.